Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer på Stoffersyn i Skanderborg. Jeg sidder her med et panel. Et panel, det er, når stofferne er printet i et bestemt mønster, og man klipper ud efter nogle lige linjer, i det her tilfælde lige linjer. Her er det et flot, frisk motiv med citroner og blomster og dejlige sommer- og forårsfarver. Der kan jo laves mange sjove ting ud af et panel. Her er der for eksempel en fin taske, et lille net og en dækkeserviet. Og der er uanede muligheder. De kan også indgå i tæpper, hvor det er en blok, der bliver bygget op omkring det her panel. Men i dag vil jeg vise jer dækkeservietten, fordi vi har selvfølgelig nogle gode fif til, hvordan du syr en flot dækkeserviet. Det vi starter med, det er at få panelet klippet ud efter de angivne linjer. Der er simpelthen i printet tydeligt markeret, hvor det er, man skal klippe. Her har jeg så lagt det ovenpå et stykke termolam. Termolam giver sådan en god stabilitet, en god formfasthed og så en lille smule kvilteffekt. Så jeg har lagt panelet ovenpå termolammen, og det skal bare have en rigelig god størrelse. Det klipper vi til bagefter. Så vil jeg gerne have syet nogle diagonale linjer. Her har vi valgt sådan en sjov slangesøm. Og på din symaskine finder du mange sjove stingmuligheder. Og hvis det er en nybegynder opgave, jamen så en af de her sømme, der slinger lidt af sig selv, gør, at man ikke ser, hvis ikke man lige helt 100% rammer de diagonale linjer. Men den kan selvfølgelig også kvildes i ruder, hvis man synes det, eller i lige baner. Masser af muligheder. Men for lige at få nogle spor og styre efter, så jeg ikke render skæv, når jeg skal sy de her linjer, så tegner jeg lige nogle hjælpelinjer op. Og jeg bruger her, det her er min strygelineal, min gyld strygelineal, fordi der har jeg en diagonal 45 graders vinkel på. Og den ligger jeg nu her til den lige linje, jeg har i printet. Så den røde linje flugter med min lige linje i printet. Og så bruger jeg lige her min vandopløselige tus til at lave nogle linjer, så jeg kan få startet op og har noget at følge efter. Og det er ikke sikkert, at det er lige der, syningen kommer, men det er bare sådan nogle guidelines, som gør, at jeg kan følge de her linjer, så det ikke render skævt for mig. Så lige så nogle stykker hen over stoffet, så jeg har lidt at guide efter. Så har jeg lige lidt, jeg har at guide efter, når jeg skal til at sy. Så sidder jeg her klar ved symaskinen. Jeg har valgt en af de sjove sømme, som sådan burer, og jeg har sat stinglængden meget op. Jeg tror, når du ser den på din maskine, så burer den sådan lidt hurtigere. Så en lang stinglængde, så jeg får nogle store bløde burer. Jeg har sat polyestertråd i, og jeg har en universal 80'er-nål i. Jeg har også monteret min kvildelineal. Den sidder jo herinde bagpå. Herinde bagpå sætter man kvildelinealen på. Det gør man på de fleste Pfaff og Husqvarna-maskiner. Der kan den monteres herinde. Og jeg har placeret den ud fra stingpladen 3 cm. Så det er den afstand, jeg får. Jeg skal lige spænde den her igen. Den afstand, jeg får imellem buerne. Og så er jeg klar til at sy. Nu er det her et lille stykke stof, jeg sidder med. Og termolam har sådan en god gribeevne, så jeg har faktisk ikke hæftet de her ting sammen. Hvis det er et større stykke, man sidder med, eller hvis noget af det er mere løs og levende, så kan man enten med sikkerhedsnåle, eller man kan rive i hånden for at holde lagene sammen. Men her, hvor termolammet det griber godt fat, der behøver jeg ikke at hæfte en hel masse sammen. Og så lader jeg linealen følge den blå linje, fordi vi starter indenfra og arbejder ud mod siderne. Sådan her, helt ud at have fat fra den yderste kant. Og så kommer de her bølger nu. Og nu skal jeg egentlig ikke koncentrere mig her. Jeg skal koncentrere mig på kvildelinealen, så jeg følger min streg. Og hvad der så sker herinde af bølger, det klarer maskinen selv.
Og husk, hvis du har en maskine, der har overtransportør, eller kan montere en overtransportør, så er det super godt i de her materialer, vi arbejder med forskellige lag. Sådan der. Så nu har jeg sømmen, jeg kører efter her. Så det er det øverste af sømmen, jeg har fokus på med linealen. Og sådan fortsætter jeg nu ud til det venstre hjørne. Så kommer jeg over i nærheden af min anden streg her, og der har jeg jo så lige sådan et spor inde i trykfoden, så nu kan jeg ligesom holde øje med, at jeg ikke er ved at rende skæv, at den ligger på det samme punkt inde i trykfoden. Det ser meget fornuftigt ud. Jo længere jeg kommer over mod det venstre hjørne, jo mere fylder det her til højre. Og afhængig af, hvor meget plads du har i din symaskine, så er det nu, vi begynder at lave rullepølse. Det vil sige, at jeg lige ruller ind her. Afhængig af, hvor meget plads man har. Men ved at rulle det lige så forsigtigt, så skubber stoffet sig ikke over og påvirker min linje, når jeg syr. Nu sidder jeg jo her og syr på en Pfaff Icon. Og der har jeg jo faktisk muligheden for at tænde mine projekter. Så er du i besiddelse af en maskine med en projektor, så er det altså også her, man kan få stor hjælp af de her guidelines. Jeg har sat min laserstreg ud til at køre på 3 cm, lige så vel som jeg gjorde på kvildelinealen. Og så har man altså hjælp af at køre efter de linjer også. Så husk at bruge din projektor, hvis du har en maskine, der har muligheden for at lave de her hjælpelinjer. Så har jeg fået kviltet her i panelet, og det ligger så fint og glat, og jeg har nogle diagonale linjer, selvfølgelig med en søm, der gør det lige lidt mere fleksibelt, men jeg synes, det giver et godt udtryk, og jeg ødelægger ikke printet her med alt for mange syninger. Jeg vil lige have fjernet de her blå streger, inden vi går videre. Det er jo sådan en aqua trick marker, altså med vand. Og det er bedst at få sådan noget væk, inden man begynder at stryge på det. Og når man investerer i Aqua Trick Markeren, så i den her løsning, så ligger der simpelthen sådan en pen med, som man fylder med vand. Og det er sådan en filpen, og så tegner jeg simpelthen henover. Jeg skal lige have noget vand. Tryk det ud, der er sådan en lille push-knap her. Og så kan jeg simpelthen nøjes med at gøre våd lige der, hvor jeg har tegnet. Så ikke skal til at have det hele gjort vådt, for at få de her markeringer væk. Og så kan det nemlig lige ligge og tørre lidt, inden vi skal videre med at sy sammen. Men jeg skal nemlig have forberedt bagsiden nu. Så på den her måde får jeg lige alle stregerne fjernet. Så er jeg klar til at forberede bagsiden. Og der har jeg lige flækket de her citroner ind, som også er på printet. Og det er for at få en kant lidt længere ind end den yderste kant til at vende dækservietten. Selve panelet, når man køber et panel, i det her tilfælde er der 4 print, og så er der den her lange række citroner ned, så der er citroner nok til, hvis man vil lave 4 dækservietter. Så jeg har klippet panelet med citronerne ud, og jeg har lige, fordi farverne er så sarte, det er svært lige at se den helt skarpe linje, igen brugt den vandopløste tus til at tegne op. Så lægger jeg på det stykke stof, jeg vil bruge som bagside, og det er igen klippet i et løsligt mål, ligesom forsiden. Så syr jeg citronerne på herude i kanten, ifølge min streg, så jeg får den første påsyningssøm. Så har jeg syet panelet på her i den ene side, ifølge min streg, og nu skal jeg lige presse sømmerummet. Og fordi den der citronbramme, den er så lys, så vil jeg gerne have sømmerummet presset ind på bagstykket her.
Sådan der. Så skal jeg lige have klippet min strimmel til, fordi jeg vil gerne have citronerne sidder sådan lige lidt inde her. Det synes jeg giver sådan en fin effekt. Og der bruger jeg egentlig bare strimmelbredden her til at klippe efter. Det er ikke så nøje, om det er 6 cm eller 7 cm eller hvad det er. Sådan her. Og nu skal jeg så have syet citronerne på den anden side. Så jeg lægger det på ret mod ret. Og så syr jeg her i min streg. Men her skal jeg sørge for at have et hul til at vende igennem. Så jeg markerer lige sådan de midterste 10-12 cm, at jeg kun skal sy hen til stregen, så jeg kan vende igennem hullet her. Så syr jeg her med lige udsyning i min streg, og jeg sørger for at hæfte godt, når jeg når ved det punkt. Der, så skal vi lige der. Og det er vigtigt at få hæftet godt, for der bliver jo pres på sømmen her, når vi skal vende dækservietten rundt. Sådan, og så op og starte ved den næste streg. Og igen her starter altså med at få hæftet godt. Sådan der. Så skal jeg lige presse sømmen her også. Og der har jeg jo nu et hul her, så jeg skal ikke sådan lige trække for meget ud. Jeg kan faktisk se stregen her, som sømmerummet lige skal støde til. Så har vi fået citronerne flækket ind her. Og så er vi klar til at samle for- og bagside. Så er jeg klar til at klippe forsiden ned. Og jeg skal følge printet, så jeg klipper sømmerummet. Jeg har jo en centimeter sømmerum, når jeg syr. Og det betyder, så kommer jeg lige inden for printet her, så jeg er sikker på, at printet er med ud. Så hele vejen rundt klipper jeg nu ned, så jeg har de der cirka 0,75 fra det oprindelige print. Og jeg klipper igennem alle lag her, altså termolam og forsiden her af panelet. Så nu har jeg det her stykke, som er helt korrekt klippet ud med sømmerum, og så har jeg det her ukurante stykke til bagsiden. Så jeg lægger forsiden ovenpå her, og jeg trækker den ud, så det her bliver min styrelinje her. Sådan der. Og så sætter jeg lige nogle clips der, hvor vi kan komme til. Og jeg kan sagtens klippe noget af det her overskud af, så jeg lige kan få fat herhen. Nu skal jeg sy rundt med en centimeter sømmerum hele vejen rundt. Vende med nål nede i hjørnerne, så jeg får nogle skarpe hjørner. Og jeg starter midt på langsiden her og kører rundt og samler her midt. I skal ikke starte i et hjørne, start ind midt på langsiden. Jeg syet hele vejen rundt her om retanklen, og nu klipper jeg så de overskydende sømmerum ned, eller ind til den centimeter. Og hjørnerne, der fjerner jeg lige termolammen. Der vipper jeg lige op, og så klipper jeg helt ned her, så det ikke fylder ind i hjørnet, når vi skal vende hjørnerne. Så er vi klar til at vende, og nu har jeg jo åbningen her, og så bruger jeg mit pincetgreb
har tommeltotten op her i hjørnet. Jeg får lige sømrummene arrangeret. Så jeg ligesom lige får foldet hjørnet ned. Og så pegefingeren på, og så vender jeg rundt. Og så gør jeg ved alle hjørnerne. Sådan. Og så skal vi have det hele ud igennem hullet. Og derfor er det godt, at vi fik hæftet åbningerne. Sådan, og så går jeg lige efter hjørnerne her med min kantudstopper. Lige glider den ind her, så jeg lige får rettet ud på hjørnerne med blid hånd. Det skal heller ikke være sådan, de bliver tuttet ud for meget, for lidt og for meget. Sådan der. Så er vi klar til at få strøget rundt her. Så vi lige trækker. Jeg stryger sådan set fra bagsiden, så jeg lige får trukket sømmerummet om på bagsiden. Men jeg kan den godt lige tåle at få lidt damp, så den falder godt på plads her. Kører altså lige sømmen tilbage, og så skubber ud, så den lige kommer til at ligge i spejlet her. I dag er der faktisk en, der har rendt med mine fingerbeskytter. Dem vil jeg ønske, jeg har haft nu, fordi jeg kan jo sætte sådan nogle tutter på fingrene, især når der er damp på her, så ouch. Så kommer man altså tæt, men husk at bruge fingerbeskytterne. De hjælper rigtig godt, når vi har fingrene så tæt på spidsen af strygejernene. Så. Er vi ved at være i mål? Der mangler kun en lille sidste ting, og det er sådan en hyggeting i en god lænestol. Og det er, at vi lige skal have trådet en håndsynål, og så syr man lige denne her lille åbning til med en nål og tråd. Og så er vi ved at være i mål her med en fin dækkeserviet, syet ud af nogle flotte paneler. Men husk, fremgangsmåden her kan bruges til alle typer stof. Det behøver ikke at være paneler. Måden at sy her og få en flot, rektangulær dækkeserviet i en god formfast udgave, er på den samme måde ved alle stoffer. Rigtig god fornøjelse.